Og vi synes jo, at det også skal handle om Hatsnes. Så ordet er til Hatsnes borgmester. Ja, tak. Jamen, det er Søren, jeg tænkte lige, at jeg vil give dig nogle ord med på vejen her, fordi du har jo selvfølgelig meget hjertet heroppe i Vejby. Det ved jeg, det kan man også se på den flotte linke, der er heroppe, og det er velfortjent. Nu har jeg jo lært dig kendt her over de sidste par år i forbindelse både med at jeg blev politiker og valg, og du kender alt i Halsen, så det vil jeg selvfølgelig komme i dag og sætte pris på at vise den taknemmelighed og den anerkendelse for det store stykke arbejde, du leverer op i Halsnes og kender til. Jeg synes, du er en meget hæderlig mand, og du er en meget seriøs og meget humoristisk person, jeg er sammen med. Jeg kan huske, der hvor jeg fik den allerstørste respekt for dig faktisk, var i en situation, hvor min egen person kom til skolen, hvor at der var kommet et meget hemmeligt brev til redaktionen omkring min person og min børns situation, hvor du sagde, du skal vide en ting, Steffen, der kommer det her brev, og det går jeg ikke videre med, fordi det er ude for min rækkevidde på den måde. Ikke? Og det synes jeg, tænker respekt for det, at han går efter bolden, han går efter sagerne, det er facts. Du kan også godt gå til mig, hvis det skal være, det skal du også, men det der er en kæmpe respekt om dig i hele kommunen. Nu hørte jeg jo min tidligere borgmester Sten også fortælle. Det første, man gør om morgenen, når man er politiker i Halsnes, det er, at man trykker ind på Amtsavisen, og så læser de to sider i Halsnes, og så lidt senere på morgenen, så læser man så resten. Og det skyldes jo, at de artikler og det, du har været med til at lave i Halsnes, det er helt unikt. Og det vil jeg gerne komme i dag her og sætte pris på og vise en anerkendelse for. Så et stort tillykke, Niels Jørgen, på dagen her, og jeg ønsker dig rigtig meget held og lykke i fremtiden og de næste mange, mange år på redaktionen, 10 eller 20 forhåbentlig. Så det bliver senere, man kan. Det er bare en kollega, der får det. Så tillykke med dagen, og jeg glæder mig til at fortsætte at samarbejde med dig, og tillykke fra Halsnes Kommune. Ja. Okay.